God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Det her bliver det første rigtige afsnit af min Achievement Run, hvor jeg spiller som Ming. Og til dem, som tænker, hvorfor fanden starter han Ming i 1626 og sådan noget, der vil jeg foreslå, at I går ind og ser min Kao Tao-serie omkring Ming, fordi det er det, som er hele optakten til det her. Så hvis I vil have optakten til, hvordan vi er havnet her, og hvordan Ming lige pludselig står over midt i Europa og har besat hele Sverige, jamen så vil jeg råde jer til at gå derover. Jeg er i krig med England og Sverige her, og vi er så småt ved at, jeg tænker, at det er englænderne, der har, ja, Sverige har faktisk en her, hvor filen er den her i givet fald. De har en flåde, og der er nogle englænder deroppe og sådan et eller andet. Men svenskernes her står selvfølgelig lige der. Men den skal vi bare have onduleret. Vi skal i krig med ottomanerne på et tidspunkt. Problemet er bare, at de er allieret med Frankrig. Og Coalition Against the Ming. Hvem filen er egentlig med i den coalition? Den har jeg ikke lige lagt mærke til. Det skal vi lige se på her. Hvem er med i den coalition? Ungarn, Genova, Georgien, Persien, Delhi og Sind. Hvor sur er Ungarn på mig? De er ikke særlig sur på mig. Dem tror jeg måske godt jeg kunne finde på lige at discover the Guild of Bronze. Kan være der kommer flere med nu. Improve relations med dem. Persia, hvor den ser det ud med claims. Hvad koster det? Det koster 30, så det er lige om lidt. Commonwealth, hvordan er det, det ser ud med 25, så det er også lige om snart. Lad os nu håbe, der ikke kommer for meget koalitionspjat ud over det, der allerede kører. Der er ikke nogen af de her. Jeg har siege. Åbenbart. Hvad er sådan set, jo, det er ham her. Det er ikke det bedste i verden lige pt. Sind vil gerne military access, så giver jeg dem faktisk military access, fordi så bliver de, så er de ikke helt så sure. Delhi vil også gerne, så siger vi også det. Kokor. Fedt. Kan vi så ikke også lige tage dem derude? Det ville da være, det ville være smart. Fourth Army. Fourth Army, hvor har vi den her? Den står der. Ja, ja. Hvorfor vi ikke skal sætte far en lille smule. Hov, jeg glemte lige noget. Fordi vi skal i den her krig, så tænker jeg, at det ville være en god idé at have et gigafort her. Det kræver selvfølgelig nogle penge, kan jeg sige. Fordi vi brugte alle de penge på alle mulige andre tiltag. I den her opstarts training fields og university og alt muligt. Så. Og vi er ved at bygge en masse her. Mothborn. Det er måske svært at forstå, at den skulle mothbornes. Sådan der. Prøv måske heller ikke lige at købe så mange. Det giver vel nogle penge, ja, udløser nogle penge, som kan puttes i gerne have et fort her. Og
tilbage, vil jeg faktisk også gerne have et. Jeg skal bare lige spare lidt flere penge sammen. Jeg skal lige gå nærmest kun en måned mere. Bare med, om vi overhovedet kan få noget af det der. Sådan der. Har vi så pengene? Okay, har vi så pengene næste måned? Det har vi. Det er fint nok. Sådan der. Lad os bare komme videre herop. Han har siege ability. Ham her har en siege ability. Det havde han ikke, vel? Nej. Lad os få ham her ud. Let them. Jeg har ikke brug for jer. De er simpelthen på vej ind i Blekinge, tvær. Det var sgu da dumt. Så er det også det. August. Ham der, det er ham, der har C-check, jo. Kommer til at tage sin tid, det her. Lidt for at skrue lidt for ambitionerne her, han har sagt. Det ser ikke så godt ud, vi har river crossing penalty, men vi bliver nødt til at redde Tvers her, når de begynder at dumme sig på den måde der. Selvom de kæmper godt, Bengt Ankerstrøm der. Det var sådan lige op. De mistede lidt mere end mig. Hvor kan de søge hen? Hvor søger de hen? De søger mod Gynge? Okay. Der bliver de så annihilated jo. Det er sgu fint nok. Det gør der. Spørgsmålet er vel så om... Nej, England har jo en kæmpe her. Så der er sgu ikke noget... Der er sgu ikke noget at gøre der. Den får vi sgu ikke fat i. Okay, Tvær. Det har I da helt styr på. Skal vi lige finde den stærkeste og først den hurtigste. Xiu Yang her. Hurtig og stærk. Ja. Det tager nok sin tid. Det er godt, der står. Der er noget opdækning her. Chiheng Mai, han kan komme herop og stå. Så ser det da fornuftigt ud. Mangler bare Kalmar. Hvis englænderne vil komme herover med en styrke, så må de jo gøre det. Lige nu har de en flåde. Jeg tænker lidt... hvad med King Wang her? King Wang.
43, der er sgu lang tid til. Ja, så må vi jo nøjes. Der er ret mange penge at hente her. Hvad hedder det? Ja, lad os bare køre videre. Så får vi sparet penge sammen. Prøv lige at se loot-mæssigt. Står vi jo ret dumt. Men i det hele taget, der er ikke ret meget loot her. Så det går nok. Skal vi bare besidst kalde mig ned, og så... King, det er bare god dig. It's clear that the Pope no longer felt he has proclaimed the colonial province to be the sole domain of Portugal. No? Spændende. A gift from our friends in Riga. Pretty cool stuff. Jeg skal måske også lige prøve at kigge på, hvordan ser det her ud. Bengal. I cannot afford. Hvad har de debt? Det har ikke nogen loans. Det er sgu fint nok, det her. Hvorfor skulle have admin points, det kan jeg ikke huske. Der har nok været en grund, det må jeg lige gå ind og kigge her. Wow. Fuck. Mothball er det en forts. Og det gør jeg så ikke helt alligevel, fordi nogle af dem reaktiverer jeg, men de behøver ikke alle sammen at være up and running. Så hvad fanden kan jeg ellers spare penge på? Colonial maintenance er jo sådan set meget vigtigt. Skal vide, hvor meget jeg tjener, hvis jeg reducer inflation her en enkelt gang. Det var ikke meget. Det var nok. Trade efficiency plus 10%. Champagne. Det er ikke dem så. King Wang. Improve relations. Det er 15. Det er 15. Koster 8 mindre, men de der 10% trade efficiency, det må da også give et eller andet. Det giver omkring... Wow. Ja, det giver omkring 13, så det... Det kan slet ikke betale sig, lad være med det, kan man sige. Men så lad os sende den der finest gift til ham dyrken der. Vi tager den. Kan vi ikke engang, vi tager 2 sko. Det betales tilbage. Jeg skal ikke lose endnu mere mandate. Og det der skal ske også næste gang her, det er at vi skal blive nødt til at hvad er vores flåde her? Vi bliver nødt til at skalle lidt ned på faktisk overforce limit. Hvor meget koster det at vi er overforce limit? 8 dukater. Det er 10.000 vi er over force limit. Lad os lige prøve at se, hvad har vi her stående rundt omkring, som ikke behøver at være så vildt.
10.000 mand stående der. Og nogle mænd stående der. Hvor meget er det? 500? Vi skal have en her herover. Hvordan skal vi stå af det? 11.000 der. Er der nogen grund til, at der står 1.000 mand der? Nej. Det spændt jo. Er der noget, der er på vej frem her, eller hvad? Nej, nej. Han står bare og ser smart ud. Vi recaller lige ham her. Så ved jeg godt, at vi ender med at bruge nogle penge. Hvor meget ender vi med at bruge ved at få en mere? Cost gross quadraclockly. 40 på den næste, det kan han glemme. Hvad ved du hvad? Det betyder, at den her her, den bliver mindre. 2.000 mand her. Så må de nøjes. Jeg ved godt, jeg er bare ved at hjælpe mig i Australia, men det er for at få en merchant mere, ikke? Det jo. Client to more rebellious, men det er de ikke. Ming Mexico. De giver os nogle penge, og det er fint. Hvad har vi ellers her? Har nogle subjects, masser af subjects. På en eller anden måde. Hvad endte vi så på? Så endte vi på vores forslag, men det gør fint. Det betyder også, at vi sparer nogle penge på det. På nogle reinforcements også. Vi har så stor en manpower efterhånden, at vi nok heller ikke behøver så mange mercenaries. Hvor meget giver vi for mercenaries? 31. Jeg ved godt, jeg siger altid, at vi tjener så fandt mange penge. Og det gør vi også, men vi kan fandme lige så godt min max det en lille smule. Aldrig på bekostning af andre ting, men vi kan jo, der er jo ikke nogen grund til ikke at tjene alt det, vi rent faktisk kan tjene. Det er vel direkte tåbeligt. Så satser vi på Battle of Moskva. Prøv at svære. Chinook. Oh no. Hvorfor filen står der ikke en her der? Er den her ved at blive lavet til noget? Kan du skynde dig at komme den op? Tror du? Det var da dumt. Battle of Retsef. Ja, så kan jeg tvære at tage sig af den der selv. Det er fint. Det er gået lidt hurtigt med at indsage Moskovni has entered. Det er worrisome. Nu skal der recall diplomat. Men var det mere der var i var det mere der var sur på mig? Det var nogle stykker. Vi skal have aggressive expansion ned under 50, før det bliver rigtig godt. De var nogle stykker, der var lidt sure. Måske skal vi have et par år uden for mange krige, lige at få kørt den aggressive expansion ned der. Hvorfor fatter den ikke, at det er mig, der er interessant? Genova. Ja, så må vi vel prøve at
suck en lille smule op til dem. Det kan vi lige se her, improve relations. Hvad er han på vej tilbage, eller hvad? Det er han, det tager bare ud over. De vil gerne have en fred. Så laver vi en fred med... Ja, ja. Hvad skal vi egentlig give for embrace? Det kan vi ikke lige pt. Vi skal give alt for meget. Og vi er, stort, vi er det eneste land i verden, som ikke har embraced den, selvom den spawnede hos os. Så det er rigtig fint. Men i hvert fald et af dem. Der er ikke særlig mange lande i verden, som ikke har embraced den allerede. Siege of Kalmar. Godt. Så lad os se her. Vi kan ikke lave fred med dem. Vi kan lave fred med England. Sue for peace. England skal blive Ming tributary. Nå, det vil de ikke komme med til. Det synes de ikke. Skal I høre, hvad vi skal have? Vi skal have den der. Giv det mere koalition. Genova. Commonwealth. Det er skidt. Så lad os tage den krig mod dem. Der er ikke nogen ottomaner. Der er ikke nogen... Der er nogen masse små provinser. Så må vi tage det slag for slag. Det kunne fandme også være sjovt egentlig på en eller anden måde. Viborg. Lad os lige prøve at gå ind og kigge her. Der er nogle provinser, som vi har claims på. Det er dem, vi går efter. Jeg ved, hvornår de kommer her. Nyland. Nødeborg. Er der andet? Viborg. Der var sgu da flere. Er det alt? Er det virkelig alt? Så vil vi gerne bede om lidt mere. Lad os se med koalition her. Det vil sådan set ikke være af det. Stockholm også, ikke? Men Sind og Persia er allerede i. De har allerede problemer. De er allerede glade for det. På den anden side, jeg vil skulle slås på flere fronter. Jeg skulle slås hernede, og jeg skulle slås herop. Hvis vi dropper dem. Det ser sgu fint ud, det der. Det ser okay ud. Det der. Kick see release now gået. Return course. Nej. Ej, det er sgu også fint nok det her. Vi snupper det der. Så får vi en større koalition imod os. Det må vi leve med. Så vil jeg til gengæld. Noget ved den
lille unrest her. Og det her til core provinser. Nu kan vi embrace, det kan vi, men vi kan også gøre noget helt andet. Vi kan repay loans. Vi lægger vores mothball og vores forts. Vi er jo et skæn at se på at få bygget nogle flere forts. Vi skal også have et hernede. Der er et i Astrakhan nu. Så et i Sekasha vil også være godt. Jeg ved ikke, om jeg har slettet et hernede, men det bliver farligere og farligere, så... Vi har masser af forts hernede. Vi skal have delt vores hær op. Hvor mange har vi, som består af personer? Den er mercenaries. Så 1, 2, 3. 3 består af mercenaries. Jeg sagde, at vi skulle skære lidt ned på mercenaries. Det bliver ikke lige endnu. Nå, Commonwealth. Vi skal have skåret noget over her. På den anden side, så er det sådan set indrammet det her. Så vil jeg egentlig hellere kunne claim sådan noget som Premysl her. Persien. Faktisk ikke, hvad jeg har claimet her. Måske ikke rigtig claimet så meget. Det er ligesom rammet ind af mig, det her, og nogle bjerge. Så det er vel Hamadan, den har vi. Og vi har noget hernede. Vi har Shiraz. Vi kan ikke tage noget af det her. Så foreslår jeg, at det næste det er Jilan. Og så stopper vi ellers med det. Og Russia. Der har vi faktisk de tre der. Dem vil vi godt beholde. Så kan vi give ryger sand til Tver. Så vi sådan set også gerne stoppe med dem. Så vil vi i stedet for bruge Call for Peace, jamen vi har Peace. Hungary has left the military coalition. Georgia has left. Sindh has left. Persia has left. Delhi has left. Vigtigt. Genoa has left. Hvad det skyldes, det kan jeg sgu ikke rigtig lige sige noget om. Nå, men tiden er også gået. I skal have tak, fordi I kiggede med i dag. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag.